Morsøs gasgrill kommer i tre forskellige størrelser. Det her det er mediogrillen, og den har to ringe. Det vil sige, at man både kan have direkte varme, hvor man har begge ringe tændt. Og så kan man også have indirekte varme, hvor man for eksempel kan slukke for den midterste. Den passer perfekt til en familie på 4-5 stykker. Der kan man få lavet det meste på den her grill. Vi har selvfølgelig designet en masse lækker tilbehør til grillen. Vi har blandt andet lavet et rotisserie, som er en indsats, du kan sætte ind i grillen. Og det er perfekt, hvis du skal lave porchetta eller hele kyllinger. Vi har også lavet en vetro stegeplade, som både er perfekt til at stege ting på, og den er også rigtig god, hvis du skal lave pizza. Fordi det er et udendørsprodukt, har vi selvfølgelig også lavet cover til grillen, og vi har også lavet et vedligeholdelseskit, så din grill den kan stå snorlig.